Når du besøger dit autoriserede værksted i forbindelse med et serviceeftersyn, reparation eller lignende, tilbyder vi dig muligheden for at få lavet et videotjek, som gør dit værkstedsbesøg endnu mere trygt og transparent. Et videotjek betyder nemlig, at vi visualiserer og forklarer den service eller reparation, vi anbefaler til netop din bil. Videotjek er din sikkerhed for professionel servicearbejde udført nøjagtigt efter dine ønsker. Vi glæder os til at byde dig og din bil velkommen.